Montagen startede i sin tid som en beskyttet værksted under paragraf 103, men det har der med tiden udviklet sig meget kraftigt. Efterhånden så er det er en tredjedel af vores medarbejdere, vores brugerkaløb for medarbejderne, kommer fra jobcenter, hvor vi laver afklaringer. Og det vil sige, at det er folk, der er på kontanthjælp. Og der ser vi flere og flere efterhånden, at den gruppe, vi ser her i huset. Et beskyttet værksted, det vil sige, at vi har en beskæftigelse i huset, hvor vi leverer en vare for virksomhederne. Men vi ser mere og mere, at vi får folk ud på i erhvervslivet, i stedet for de laver produktioner her, er det mest optimale, at de kommer ud på en virksomhed og får duften af bageriet derude, i stedet for her. I stedet for at fastholde dem på en institution, hvor de gerne kommer ud på en virksomhed, så hvad der sker. Så i stedet for, da vi startede her for nogle år siden, hvor vi var 18 pladser i paragraf 103, så er vi på nuværende tidspunkt, der er vi oppe på 90 medarbejdere. Og der er kommet masser af andre tiltag til i forhold til undervisning, i forhold til mentor, opsøgende arbejde. Paragraf 85, støttekontakt, café om aftenen. Så trenden er nok, at vi bliver, i stedet for paragraf 103, bliver vi mere en multihus, hvor vi klarer flere og flere opgaver. Ikke alene for vores egen kommune, men også for andre kommuner. For den hele del af borgerne, vi får her, kommer fra andre kommuner. Og jeg er sikker på, at de forandringer, der sker inden for den offentlige verden, vil være endnu større fra 5, 10, 15, 20 år. Så der skal vi nok tilpasse os, og derfor skal vi holde dialogen ved lige. Fordelen af Bostadsy, det er, at det er et godt journalsystem. Jeg har overblik. Jeg ved, hvem det er. Jeg ved, hvad der sker omkring. Det er nemt at slå op. Det er nemt værktøj. Alle kan bruge det.